Mattsson mister bolden. Det er et dårligt indgreb af FC Københavns offensive midtbanespiller. Det kan give muligheder. Kasper Jørgensen. Jørgensen svinger Trots ud i eftermiddagens første redning. Kolding er først på færre. Det er en god redning. Det er en rigtig god redning, fordi det er en god afslutning. Prøv lige at se, Magnus Mattsson er jo godt klar over, at han er dækket i det her pres og skal afvikle det hurtigere og bedre. Den her afslutning, den er faktisk drilsk, og den tager et grimt opspring lige foran Nathan Trott. Det er også en måde at vise sig. Men han skal jo tage en beslutning. Ja, det er interessant med Magnus Mattsson, som blev købt for relativt mange penge. Roberts får muligheden. Roberts med skarphed. Og den første fejl, Kolding begår i anden halvleg, bliver straffet. Brasilianeren Roberts til 1-0 for FC København, der kan puste stort ud efter en problematisk eftermiddag. Nu fører de 4-1 samlet. Ja, det de gerne vil have, Kolding, det er simpelthen, at Thygaard fløjter kampen af, fordi der ligger en koldingenser i græsset efter en hovedskade. Men det gør jo ikke noget i forhold til den her mand er trådt ind i parken og lynhurtigt blevet en publikumsfavorit. Prøv lige at se den her duel, som kommer her i forhold til Cornelius. Der vil de gerne have Thygaard fløjter kampen af. Jeg tror ikke, han bliver ramt i hovedet. Nej, men ikke desto mindre, så må vi bare sige, at Robic her får vist både på fart og på fysik og på afslutningsfærdigheder, hvorfor at han er blevet en spiller, som man holder rigtig meget af inde i parken. Men der er stor utilfredshed hos Kolding. For 30 sekunder siden følte de, at bolden var ude til et hjørnespark i den anden ende. Det kunne billederne måske også tyde på, at den var. Her vil de gerne have, at spillet skulle være fløjtet af, inden Roberts fik scoret. Han spørger lige, er der egentlig var på? Kan den blive annulleret? Ja, det kunne han så blive informeret om, at det er der ikke på det her stadie af pokalturneringen. Han er målscorer, og der står 1-0 til FC København. Ja.